Tell me what it's all about.
så blev det alligevel en god aften. Jeg har ellers haft lidt nedtur på, og det har med også, fordi vi skal begge to møde i skole for at arbejde klokken 8 i morgen. Men nu tager de den direkte! Yeah! Så tager vi den. Never to go back! Never. Never. En fyr, som Ditte gerne vil score. Hun ventede af mig far. Det er det, den handler om. Det var sidste nummer nu. Sidste nummer? Ja, det er faktisk også en rigtig god historie. Ja. Den kan du fortælle.
Det er fordi, at vi kommer alle sammen fra musikvidenskabet, sådan rigtig lydige, små musiknørder. Og så havde vi en lærer, der var nederen, og så sagde han, at vi skulle skrue ned, og det var også nederen. Det er den alarm. Så simpelt er det. Your pink jelly bean.
Mange tak. Tak. Mange tak. Tak. Very good. Very wee.